Hercules teltopstrammeren, som jeg står med her, det er simpelthen must have, når man stiller telt op. Hercules'en her, den hedder Hercules Triple, det er tredje generation af vores Isabella Hercules. Og Triple, det hedder den, fordi at man kan dreje her, og så kan den faktisk passe på alle de tre stangtyper, vi har hos Isabella. Det vil sige, det er både vores carbonstænger, vores mega stålstænger og de almindelige sinoxstænger. Og det telt, som vi har her i dag, jamen, det er de almindelige sinoxstænger, vi har her, og så indstiller man simpelthen puden her på den tykkelse, som der nu passer her. Den måde, man så sætter den på, det er, at for det første, så åbner vi lige gavlen her. Hvis det nu var inde ved en front, vi skulle spænde op, jamen, så åbner lige fronten eller gavlen, for det gør altså lige, at vi måske lige kan spænde den lige en halv centimeter ekstra, og så får du altså en rigtig, rigtig fin opspænding på teltet. Ellers så her, kunne har den her svingarm her, som kan køre både til den ene side og den anden side, og det gør, at lige meget i hvilken side af teltet du arbejder, jamen, så kan du få Hercules'en til at sidde ordentligt. Her sætter vi den simpelthen op omkring stangen her, og så sætter vi den her svingarm i her. T-Rex'en, som vi har her, jamen, den har faktisk en udfræsning herind, hvor den her den lige passer ind i. Og så spænder vi ellers lige til her, indtil vi kan mærke, at nu bider den. Så åbner vi beslaget, og så spænder vi. Og så kan I se her, hvordan Hercules'en simpelthen lige sørger for, at vi får en rigtig fin opstramning på teltet. Så lukker vi T-Rex'en igen. Og så kan vi let tage Hercules'en af her, og så har vi altså en rigtig, rigtig fin opspænding på teltet her. Så Hercules Triple, som sagt, det er næsten et must have, når du stiller dit telt op.